You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Hej alle sammen, welcome to One Kitchen. Mit navn det er Julia. Jeg har for ikke ret lang tid siden vist jer, hvordan I laver nogle rigtig lækre Mars is hapser. Siden da er jeg blevet spurgt et par gange, om jeg ikke kunne lave dem i en sneakers udgave. Og selvfølgelig vil jeg det, så i dag der viser jeg jer, hvordan I laver nogle rigtig lækre sneakers is hapser. Lad os begynde. Fordi der også skal peanuts i den her opskrift, så der altså bliver lidt flere ting, der skal i min små halvkugleform, så vælger jeg at fortynde min chokolade i dag med noget kakaosmør. Men det er altså helt op til jer. I behøver ikke at gøre det. I kan sagtens have en tykkere chokolade. Jeg vil bare gerne være sikker på, at der er plads til både karamellen, peanuts og ismassen. Så derfor vælger jeg at fortynde min gode mælkechokolade med noget kakaosmør. Jeg stiller bare min chokolade her i mikroovnen og giver cirka 10 sekunder ad gangen, tager ud og rører i det, 10 sekunder igen, ud og rører i det, og så bliver jeg ved, indtil min chokolade den er helt smeltet, og det samme med kakaosmøren. I min silikoneform her, der kommer jeg nu en tæske chokolade i dem alle sammen, og herefter så smører jeg simpelthen chokoladen op ad kanterne så godt jeg kan. Vi vil jo gerne undgå at have huller i chokoladen. Når jeg føler, at jeg har dækket dem alle sammen med chokolade op ad kanterne, så vender jeg formen op og giver dem lige et lille ryst, så alt det overskydende chokolade det rører ud. Så skraber jeg toppen fri på chokolade. Og nu stiller jeg den her form i fryseren i et kvarter. Imens så er det tid til at lave min ismasse. Jeg starter med at piske noget fløde stift. Så tilføjer jeg noget kondenseret mælk. Cremet peanut butter. Og noget smeltet god mælkechokolade. Den her mælkechokolade, der er jeg selvfølgelig ikke fortyndet med kakaosmør. Så det er bare at piste godt sammen, indtil du har en lækker, lækker ismasse. Jeg har taget min form ud af fryseren, og hvad jeg gør nu, er bare at komme noget karamel i dem alle sammen, cirka en halv teske. Og jeg bruger også bare en færdigkøbt karamelsauce. Så placerer jeg herefter nogle peanuts i dem alle sammen. I bestemmer selv, hvor mange I er i. Jeg kommer mellem 3 og 5 i hver. Som I kan se, så har jeg valgt at komme en is i en sprøjtepose, for at gøre det hele lidt nemmere. Jeg fylder nu ellers bare mine små halvkugler her med is, og det er bedre at komme for lidt i til at starte med, end for meget. Giver lige formen ryst for at se, om de mangler mere is. Den der mangler is, der kommer lige ekstra is i. Ryst formen igen. Og nu smører jeg lige efter med en ske for at sikre, at der stadigvæk er plads til lidt chokolade
på toppen. Hvis I kommer til at komme for meget is i, så skraber jeg selvfølgelig bare lidt af isen ind. Den her, den stiller jeg nu i fryseren i cirka en time. Imens den her is er i fryseren, så kan det godt være, at jeres chokolade den sætter sig lidt i skålen, så den ikke længere er flydende. Så er det altså bare at sætte den i mikroen igen i 10 sekunder, tage den ud og røre det sammen. Når isen den har sat sig i en time i fryseren, så kommer jeg noget chokolade på toppen. Og fordi der kan kakaosmør i, så er det altså super nemt bare lige at hælde lidt is på toppen, og så fylder den næsten formen ud selv. Jeg hjælper den selvfølgelig lige lidt på vej med min ske. Når de alle sammen er fyldt, så stiller jeg formen i fryseren igen, og nu skal den i fryseren i mindst 6 timer, eller indtil isen har sat sig helt. Her er det klart, at vi popper ud og serverer. Jeg håber, I har nydt den her opskrift på mine lækre Snickers ishapser. Hvis I prøver mad, så anbefaler jeg ned i bunden som altid. Og ellers så kan I også finde opskrift på min blog, onekitchenblog.com. Lad mig subscribe her, så I kan glemme af fremtidige videoer. Hej hej!